Hej og velkommen til mig Stylist. Her er en lille video på et lille bud på hvordan du kan lægge din egen makeup til konfirmationen, hvis altså du vælger ikke at booke din egen stylist. På videoen starter jeg med at lægge noget foundation på. Faktisk er det en CC Cream fra Bourjois. Jeg ligger på Smukke Sofie her, som står model for mig, og tak for det, Sofie. Jeg bruger en børste til at blende den ud med, sådan så der overhovedet ikke er nogen synlige kanter nogen som helst steder. Hvorfor jeg har valgt at bruge CC Cream på Sofie, er fordi hun har den her pæne hud. Der er ikke så meget at komme efter, der skal skjules eller noget som helst. Men jeg vælger at bruge noget alligevel, og det har noget at gøre med, at vi altid vil have en smule rødere kinder end noget andet, eller nede på hagen. Så derfor så vælger jeg at gøre huden pæn og ensfarvet ud over det hele. Jeg blender det hele ud med en foundationbørste, så der overhovedet ikke er nogen streger nogen som helst steder, eller nogen overgange, eller noget som helst. Det, der er vigtigt, når man lægger make-up'en, udover selvfølgelig valg af farver, og det bliver lagt, som man kan lide det, det er jo, at der overhovedet ingen overgange er. Og det skal se ud som, at man næsten ikke har noget på huden, hvor man alligevel har en smule. Lige nu der er jeg ved at lægge en concealer på hende. Den her concealer er fra Clinique, og det er 04. Den passer til de fleste af os med lys hud her i Skandinavien. Jeg lægger den lige under øjnene, og det er simpelthen for at skjule blå render under øjnene, hvis man har været lidt træt og måske lidt nervøs dagen før konfirmationen, og ikke har fået sovet så godt, så er det en rigtig, rigtig god idé med en concealer. En smule rundt om næsen der er vi oftest røde. Det skjuler vi lige lidt med en concealer. Den er meget let, den her concealer her, så den har ikke den helt store dækningsevne. Det vil sige, hvis man står med en lidt uren hud, eller har en tendens til at have lidt akne, hist og pist, så er det ikke lige den concealer, man skal bruge. Lige nu der bruger jeg Paint Pot fra MAC, og det er i Nude Color. Som I kan se, der er der næsten ikke noget at se. Og det er igen for lige at få ens farvet op ved øjnene. For at skabe dybde i øjnene, jeg er ude på at lave en makeup, som ikke er for meget, og alligevel er rigtig, rigtig fin og frisk. Her bruger jeg en brun farve, som jeg kun lige lægger på ydersiden af øjet, og ind i globelinjen, og blender den rigtig godt ind. Så får man skabt en lille smule dybde ved øjenpartiet der. Et vippebuk er altid min favorit. Det giver så smukke og friske øjne. Vipperne bliver bukket opad, og der bliver de altså for det meste. Lige nu er hun ved at få en mascara på. Jeg har valgt at bruge Max Factors. Det er faktisk nogle af mine yndlingsmascarer som stylist. De er i min private kit, og de er også i min professionelle kit, som jeg har med ud på jobs. Der får hun lige et lag på. Jeg bygger den op igen en lille smule senere. Og i den her makeup, der skal altså ikke ret meget mascara på. Den skal ligesom være jævn ud over det hele. Så der er hverken for meget af det ene eller for meget af det andet. Så mit formål i det her, det er faktisk at skabe et friskt ansigt, frisk makeup, som man kan bruge til alle anledninger faktisk, men især en rigtig god forårsdag med en smuk hvid konfirmandkjole på. Så skal vi have en smule blush på, eller det man kalder kinderød. I det her tilfælde, så er den altså ikke rød, så er den lyserød. Og den har en lille smule shimmer i, så den bringer en dejlig friskhed på kinderne. Igen skal det ikke særlig meget på, den kan altid bygges op, tage en bitte smule på børsten, dub det overskydende af, og simpelthen på kinderne lige på æblet, hvor jeg startede med at pege, inden jeg lagde noget på. Så er der jo læbestiften, som ikke alle er lige så glade for, men læbestiften er faktisk det nye lipgloss efterhånden. Der er rigtig mange på markedet. Lige nu der får hun en læbestift på fra Yves Saint Laurent i en vild stærk pink farve. Jeg dupper den med mine fingre, som de også lader mærke til. Og det gør jeg for ikke at få alt for meget farve på,
men jeg vil gerne have noget på, som gør, at det holder. Glossen vælger jeg at putte på for at skabe en lille smule shine på læberne, men det er altså læbestiften, der gør, at farven forbliver på i længere tid. En smule farve på brynene i lysebrunen fra Dennis Knudsen. Og så børster jeg brynene på plads. Der skal meget, meget lidt på her, bare lige for at definere brynet, og ikke mere. Så det ligner optegnet bryn eller noget. Ved at børste dem lidt, så børster man både hårene på plads, men også blender farven lidt ud. En af mine favorittricks i make-up-verdenen er highlighten, lige der hvor jeg er i gang med at lægge den nu. Den ser rigtig frisk ud, øjet ser mere åbent ud, man ser mere vågen ud, og på billeder er den helt fantastisk. For at skabe lidt mere dybde i Sofies øjne, så har jeg valgt at bruge en mørkebrun MAC eyeliner. Den ligger kun lige på ydersiden der, og så halvt inde på øjet. Kan I se, hvordan det skaber noget dybde? Og det er altså på den våde kant, jeg lægger den inde, ikke op over, så man ikke har de her hårde linjer. Lige om lidt, så vælger jeg at putte en smule op over øjet, og det gør jeg, og så blender jeg det ud med en børste. En smule på den våde kant forneden, og igen, kun lige på ydersiderne har jeg valgt at holde mig til, så det ikke bliver en tung makeup, men stadig holder mig til den friske makeup. Der har vi en tynd børste fra MAC, som jeg lige blender det hele sammen med. Igen vælger jeg at bruge min mascara. Der markerer jeg kun lige vipperne forneden. Kun lige berører dem en lille bitte smule med let strøg henover. Og det er kun fordi jeg gerne vil have den til at ligesom være der, men uden at der er for meget på. Til allersidst afslutter jeg med highlight på kinderne. Og det fremhæver simpelthen kinderne, og det ser så smukt ud. Umiddelbart er det ikke så nemt at se på kameraet. Men på billeder vil det være så smukt. Det fanger lyset, og det giver igen en vanvittig lækker friskhed. Her er det tydeligt at se, der bruger jeg den samme highlight lige under brynet. Og det er også en lille fif, hvis man gerne vil have det her highlight til at fremhæve øjnene. Til allersidst, der vælger vi at bruge en transparent puder, og det gør jeg kun fordi jeg ikke ønsker det her shine på T-zonen, det vil sige næse, pande og hage. Der putter jeg med meget lette strøg igen en lille smule transparent puder, for at få matheden frem, en lille smule mathed, men allermest for at holde på vores foundation, som jeg startede med at lægge på. Hvis der er dubbet puder på den, så holder den langt længere tid. Det var mit bud på det, så håber I kan lide det.